historien er sådan, at Flaskepeter, født i Kalundborg i september 1873, han kom i lære på Kalundborg Maskinsmede, men det var ikke lige ham. Og det der med at gå i skole var ikke det store nummer. Han ville hellere tage ud og fiske sild sammen med sin far. Så da faren døde, så var Peter omkring 16 år, og så stak ham og en kammerat af til København. De gik. Så var han hyre på en turiskonnert og sejlede ud og fik så mange tæv, som han aldrig har fået i hele sit liv, som han sagde. Og da han nåede til Norge, så afmønstrede han. Og de næste 10-12 år, så sejlede han med norske sejlskibe. Og det var jo fuldrækker, og det var store og små. Senere så skiftede han over til andre nationers skibe også selvfølgelig, som fuldbefarende sømand. Han forliste 3 gange. Men hver gang så redde han sig og sit lille sygskrin. Så sker der ikke det andet end det. I 1903, så møder han over i Hull en skotsk dame, May, som han bliver gift med. Og så er det jo slut med at sejle på langfart. Så skal han jo lave et eller andet, så ham og May, de tager til Hamburg i Tyskland og bestyrer sømandsmission, den engelske sømandsmission der. Efter 1. verdenskrig tager de tilbage til England, og der har han en årrække en lille sømandspop. Men i 1918 vender ham og May tilbage til Danmark. Der var jo også kommet en søn til, så nu var det jo slut med alt det der sejleri. De bosatte sig i Grenå. Der byggede han et lille hus, fordi i al den tid, der har han fortsat med at bygge flaskeskibe. Det var noget, han havde lært af en finsk sømand, mens han var ude at sejle. Da han efterhånden havde samlet noget med 1600-1700 stykker, så byggede han et lille hus op på havnen i Grenå og havde sine flaskeskibe udstillet der. Samtidig tog han rundt i Danmark til forskellige udstillinger og udstillede sine flaskeskibe. Men det var ved at tage overhånd, og han var ved at komme op i årene. Og så begyndte han at tænke på, hvis nu jeg kunne få nogen til at overtage alle mine skibe og lave et slags museum, så kunne jeg måske bo der og være en slags kustode, og kunne May og mig bo der til gratis. Men der var ikke rigtig nogen, der ville have ham med. Det var lidt af en anstødssten, må man nok sige, fordi han ville ikke skilles fra sine skibe, men han ville forære dem væk. I 1940, der stod han op på havnen i Grenå, og så kom der en journalist forbi og så de her skibe. Og Peter fortalte jo, at han gerne ville af med dem, fordi det var ved at tage overhånd. Kronborg Søfartsmuseum ville gerne have dem, men de ville ikke have ham med, og så ville han ikke af med dem. Han havde prøvet at sælge dem til Polen, og han havde lastet dem på et ØK-skib. Men han prøvede at tænke, hvad sker der nu, hvis jeg dør? Hvad så med mig og skibene? Og der fik han jo besked på, at det var bare ærgerligt. Så hentede han sin skib ud af ØK-skibet igen. Og så i 1940, så kom han, stod han på havnen i Grenå, og så kom der en journalist forbi fra Ærø. Og han så det her, og så tænkte han, det må da være noget for Ærøs Købing. Han tog hjem, og så snakkede han med turistforeningen. Og turistforeningen, de holdt med ude på Strandskov, og blev enige om, det var måske lidt for stort til dem. Og så kontaktede de Ærøs Købing Kommune, som det hed dengang. Og de havde jo rent tilfældigt fattiggården, den gamle fattiggård, den klassiske stiftelse, stående tom. Så de sagde, jamen, det prøver vi. Og i 1943, så havde de indrettet stedet her til museum og bolig for Flaskepeter, Peter Jacobsen og hans kone. Og det er det er selve forhuset, hvor jeg står nu, er oprindeligt en del af den gamle fattiggård. Her har vi ikke noget af Peter Jacobsens egne ting udstillet. Dem har vi samlet i baghuset,
og der har vi omkring 600 dele, at Peter Jacobsen selv har lavet. Og det er skibsmodeller, det er skibe i flasker, og så har vi alle hans skrabbøger og alle de breve, han har fået i løbet af sin tid. Peter, han kunne jo ikke lade være med at bygge skibe. Så her ovenpå, i lille kammer, havde han sit eget skibsbyggeri og sit eget rederi. Og der har han efterhånden, ud over det, han havde lavet i ca. 1700, der har han bygget 259 skibe. Og så kom tilfældigt en kunsthandler, der hed Thomsen, og en amerikaner, der hed Ejner Lange, kom forbi. Og de blev enige med Flaskepeter om, at de kunne købe hans skibe, hans rederi. Der var 259 stykker. Ejner Lange og hans kone rejste så efterfølgende rundt i Amerika i over 40 år og udstillede flaskeskibe fra Danmark. Det lykkedes her i begyndelsen af dette årtusind at tilbagekøbe hele samlingen. Og de bedste stykker har vi nu udstillet i det, vi kalder Amerikasamlingen. Peter, han var efterhånden kommet godt op i årene, og han var jo født i 1873, men for de penge, at han fik for sin skib, der købte han et lille hus her om i Østergade, og der flyttede ham og May hen i 1957. Han var blev lidt aflægs efterhånden, og han døde i 1960. Han har haft et meget rigt liv og truffet en masse med dejlige mennesker. Han var en spøgefugl. En af hans yndlingshistorier, det var hans gamle syskrin. Og når der kom en eller anden dejlig ung dame, så sagde han, vil du se skønhedsdronningen? Så kiggede de jo lidt. Og så åbnede han daget på sit lille syskrin, og der var et spejl, og så kunne de jo se hinanden. I 1958 kom Frederik 9. og prinsesse Anne-Marie på besøg, og Peter sagde jo du til alle mennesker. Så borgmesteren og de 100 jordes, der var med her, da han ville se flaskeskibssamlingen, var også spændt på, hvad han ville gøre ved det. Og Peter han lurer lidt, og så siger han, vil de se en rigtig gentleman? Ja, det vil kong Frederik 9. jo godt. Og så åbnede han, og så Frederik sig selv i spejlet. På grund af den nye museumslov, som trådte i kraft her 1. januar i 2016, var der pludselig noget med lokaliteter, som Ærø Museum, som egentlig drev det her, ikke kunne have. Så var vi nogle mennesker her i Ærøkøben, der tænkte og sagde, hvis det her lukker, så bliver samlingen jo spredt for alle vinde. Det vil vi ikke være med til, for det er her, den hører hjemme. Så medlemmer af forskellige foreninger her i byen, Marineforeningen, Sømandsforeningen osv., vi slog os sammen og lavede en ny forening, der hedder Flaskepeters Samling. Og lavede en bestyrelse, og så gik vi i gang med forhandlinger om at få overdraget fattigården fra foreningen Ærø Museum. Og det lykkedes os at købe den til en nogenlunde fornuftig penge. Plus at vi fik Ærø Museum til at stille samlingen herned under de betingelser, det er stadigvæk deres, under de betingelser, at vi passede på den og sørger for, at den blev udstillet. Det er en privat museum. Et privat museum, den her, undskyld, det er et privat museum. Vi får ikke tilskud fra det offentlige på nogen måde. Det bliver drevet udelukkende med frivillig arbejdskraft. Vi har lavet en større renovering, som vi ikke er færdige med endnu. Sådan er fattigården, som jo er fredet, stadigvæk kan bestå og indeholde flaskepeters. Peter Møller, A.P. Møller, var over at se den, og sagde han, du, til Anders. Nå,
Ja, ja. Min rederi er større end dit. Ja, sagde Arnold Peter. Men mine kan sejle rigtigt. Sådan var han. En spøgefugl. En elskelig mand, der elskede at vise rundt og fortælle om sine skibe. Peter, han mente, at når han døde, så skulle han begraves herop på Ærøskøbing Kirkegård. Der ligger han også. Men da han var død, så det kors, han selv havde lavet, som han regnede med, skulle stå på hans grav, med de 7 flasker, der repræsenterede de 7 verdenshave, så var der uenighed med præsten og byrådet, og så sagde May, hans kone, så tager vi det tilbage og stiller det i samlingen. Der har det stået lige siden. Der står P.J., fordi Peter han mente, at vor herre, han vidste godt, hvem han var. Nemlig hovmester Peter Jacobsen, flaske Peter.